God eftermiddag og velkommen til et spændende webinar om samarbejde mellem matematik og samfundsfag. Mit navn er Torben Arntoft, jeg er projektleder her på Systime og har fornøjelsen af at byde jer velkommen til det webinar, som er til formål at bidrage med faglig inspiration på en let tilgængelig måde. Der er i år kun et enkelt webinar tilbage efter i dag. Det er historie, men der kommer nye webinar til foråret, så hold øje med systime.dk, og så skriver vi selvfølgelig også ud til jer, når der kommer relevante webinarer. Inden jeg giver ordet til dagens oplægsholdere, så vil jeg lige fortælle, at oplægget vil vare cirka 40 minutter, og herefter er der mulighed for at stille spørgsmål. Men I må faktisk meget gerne stille spørgsmålene løbende i chatten undervejs, så holder jeg øje og samler op, og så stiller jeg spørgsmålene videre til oplægsholderne efter oplægget. Jeg skal også nævne, at vi optager webinaret, og at I efterfølgende får et link, så I kan gense webinaret, eller I kan dele det med kolleger, som ikke kunne være til stede i dag. På grund af optagelsen og GDPR, så nævner jeg ikke jeres navne, når jeg stiller jeres spørgsmål, og chatten er heller ikke synlig, vil heller ikke være synlig i videooptagelsen. Vi har i dag to oplægsholdere, nemlig Lise Heller fra Gefion Gymnasium og Thomas Schausen fra Roskilde Gymnasium, og sammen har de skrevet udgivelsen Mat i SAMF, som udkom tidligere i år. De to har trodset vejrliget og har begivet sig den lange vej til Aarhus, så de sidder lige her ved siden af mig, og nu vil jeg give ordet til Lise og Thomas. Mange tak. Vi har glædet os rigtig meget til at fortælle om samarbejde imellem matematik og mat B og samfundsfag A, og hvordan vores bog kan bruges til det. Ja, det kan være, at vi lige skal fortælle, hvad for nogle fag vi underviser i. Det var mig, der hedder Lise, og jeg underviser i matematik og i samfundsfag. Jeg underviser i matematik og i historie, og så faktisk også i erhvervsøkonomi og innovation, faget innovation. Og som Torben nævnte, så hvis I har nogle spørgsmål, så skal I endelig skrive det i chatten undervejs. Og man kan sige, at målet med vores arbejde, det er, at forståelsen af matematisk teori kan bruges til at få en dybere forståelse for samfundsfaglige emner. Og det kan man så gøre ved at inddrage samfundsfaglig empiri, når eleverne arbejder med anvendelse af matematisk teori. Og det er sådan set sådan, vores bog er tænkt. Og der er selvfølgelig nogle problemer, når man skal have de to fag til at spille sammen. Man kan sige, at fagene har meget forskellige traditioner, metoder og kendskabsområder. I matematik har vi meget med x'er og y'er, og i samfundsfag har man sådan en empiri, der bliver italesat på en helt anden måde. Og så er der jo heller ikke en stor tradition for samarbejde imellem matematiklærer og samfundsfagslærer. Det er jo så en tradition, vi håber, vi kan prøve at fremme lidt. Det er i hvert fald målet med vores arbejde. Og så kan man sige, så er der heller ikke så mange kolleger, der som Lise har begge fag, og som sådan kan have udbygget praksiser med, hvordan de to fag, de kan spille sammen. Så har vi kigget lidt i læreplanerne, og i forhold til læreplanen i matematik, der er det sådan, at der bliver det nævnt, at når der undervises i matematik på B-niveau, at så skal man samarbejde med studieretningsfag på A-niveau. Og det er jo så, hvis de studieretninger, der har engelsk A samt A og så mat B, der er det så oplagt at samarbejde med samt A. Og der bliver så også nævnt noget om, at der er sådan nogle talforståelse og relativ beregning og så videre, hvor det er naturligt at samarbejde med samfundsfag A. Men det er ikke fordi, at vi vil læse hele slidet op her, men faktisk så er der nogle udmærkede råd og hente i vejledningen til matematikvejledningen. Ja. Og man kan sige, at vores bog er også i høj grad tænkt til netop de elever, der har samt engelsk studieretning, og dermed har matematik på B-niveau og samfundsfag på A. Hvis vi så lige kaster et blik på vejledningen til samfundsfag A, og igen, så behøver vi slet ikke at læse alt det her, men så kan man jo i hvert fald se, at der er nævnt i vejledningen, at på samfundsfag A, der skal man behandle indekstal, procentvis vækst, procentandele, statistisk usikkerhed og lineær regression. Og det kan også være en rigtig god idé, står der, at behandle deskriptiv statistik, altså sådan noget som gennemsnit og median og kvartil og sådan noget. Og så står der også, at man med fordel kan arbejde med de statistiske mål i forbindelse med matematik. Og pointen med at læse det her op fra vejledningen, eller vise det her fra vejledningen, det er jo selvfølgelig at vise, at det er meget, meget oplagt at have samarbejde mellem samfundsfag A og matematik B. Og det er jo derfor, vi har skrevet vores bog. Nå, og hvordan kan man så gøre det i praksis?
Ja, altså vi har nogle forskellige forslag. Man kan, for det første kan man lave det, vi kalder miniforløb uden dobbeltlærer. Det betyder altså, at man bruger vores kapitler ved, at matematiklæreren i sine moduler introducerer noget matematisk teori, og så efterfølgende så tager samfundsfagslæreren og anvender det her teori på noget relevant empiri, som så er en fornuftig samfundsfaglig karakter. Så det er den ene version. Så kan man også lave miniforløb på 1-2 moduler, hvor begge lærere er til stede, og det er måske den optimale måde at bruge denne her bog på, at bruge kapitlerne på, men i en travl hverdag, så er det måske også lidt urealistisk. Mm. Det må man jo selv vurdere. Endelig så kan man faktisk også lave enkeltfaglige forløb ud fra bogens emner. Ja. Så resten af oplægget her kommer til at være inddelt i 4 emner, som er behandlet i vores bog Matti Samf, og I kan se forsiden her, og den findes både som e-bog og som en papirbog. Hvad er det nu egentlig, der er på forsiden? Det er egentlig meget spændende ud, den der. Jamen det er jo egentlig, sorte dims. Jamen det er jo egentlig fra Nationalbanken. Ja. Jeg ved ikke hvad lige præcis, hvad det der femtal dækker over, men det er jo i hvert fald et billede fra Nationalbanken, fordi det her økonomi jo er et oplagt emne og samarbejde i matematik og samfundsfag. Mm. Og de 4 emner, som vi vil komme ind på i dag, som jo svarer til kapitler i bogen, det er for det første procent- og indekstal, så er det køn og deskriptiv statistik, og så er det økonomisk vækst og vækstmodeller, og til sidst meningsmålinger og konfidensintervaller. Så, vi lægger ud med procent- og indekstal. Og hvad kan eleverne så bruge det her kapitel til? Jo, i matematik, der skal man jo regne med procenter, lære at regne med procenter. Mm. Så der handler det altså om procentandele, procentvis vækst, og man skal også lære om indekstal, så det vil jo også stå under matematik. Og i samfundsfag skal man ligeledes lave procentvise beregninger og indekstal, så det er jo faktisk kernestof i begge fag. Derudover i samfundsfag, så er det jo også Excel-træning, og det ved vi jo nok også, der underviser i samfundsfag, at det kan der være rigtig god brug for, at eleverne får. Og så den her type af beregninger, altså med procenter og indekstal, det kan jo egentlig bruges inden for alle fagområder. Politik, sociologi, international politik, hvad ved jeg. Og så til sidst så har vi også skrevet, at det kan også bruges i forhold til at motivere eleverne. Spørgsmålstegn. Mm. Det er jo fordi, at hele vores tese er jo, at eleverne vil blive mere motiverede, måske særligt i matematik, når de kan se, hvordan matematik kan anvendes i deres studieretningsfag. Og jeg kan jo lige sige, at jeg selv har lavet et forløb om procent- og indekstal, sådan et miniforløb med matematik og samfundsfag. Og så sagde eleverne faktisk efterfølgende, at de synes, at nu var matematik da bare meget sjovere. Nu kunne de da se, at man kunne bruge det til noget fornuftigt. Mm. Så det var jo glædeligt, at de havde den opfattelse. Nå, så første procentandele. Der har jeg taget noget datamateriale her fra vores bog, og så lige vist, hvordan man så kan regne på det i Excel. Og det handler jo så om 45-årig status for videregående uddannelser i 2018, og der er så opdelt efter herkomst, det vil sige, der er personer med dansk oprindelse, indvandrere og efterkommere. Og det sorte der, det er så de absolute tal, altså de tal, vi har i bogen. Og så er det så meningen, at eleverne selv kan udregne procentandele, og det giver jo så meget bedre mening i den her sammenhæng at kigge på procenter, end det giver at kigge på de absolute tal. Og man kan sige helt generelt, så er kapitlet bygget op sådan, at først så introduceres de matematiske formler, og så bagefter så kommer der en masse eksempler på anvendelser og nogle opgaver. Så det er jo så procentandele. Og derudover så kan man jo også lave nogle grafiske fremstillinger af sine procentandele, og det er jo også en del af det, de skal i samfundsfag til en skriftlig eksamen. Der skal de jo kunne producere figurer, så det er også oplagt at inddrage i den her sammenhæng. Og man kan sige, at det er jo rimelig basic matematik, de laver her, men jeg tror, mange af os vil have en erfaring for, at det er meget godt lige at få repeteret procentregning i matematik også. Så er der procentvis vækst, og her der kan man også se igen de sorte tal, det er de data, der er i bogen, og det blå, det er så det, som eleverne selv skal regne. Og der har vi altså udviklingen i Kinas BNP, og man kan sige, når man ser på de absolute tal, så siger det ikke en særlig meget, de her tal for BNP, men når man får omregnet det til procentvis vækst, så kan man jo
langt bedre forholde sig til det. Og så kan man jo i samfundsfag spinde en ende over, hvad det så, om det så er en høj eller en lav vækst, for eksempel at have 9,4% i vækst fra 2010 til 2011. Og der kan man jo så også producere en grafisk fremstilling. Der kan man for eksempel lave sådan et kurvediagram, hedder det vel. Og det er også væsentligt, at eleverne får trænet det. Endelig kan vi regne på indekstal. Og der har jeg igen et eksempel fra bogen her, hvor det sorte er tal fra bogen, og det blå er det, eleverne skal lave. Og der kan man se udviklingen i gennemsnitlig timeløn for mænd og kvinder. Og man kan sige, at det kan være meget svært at sammenligne lønudviklingen, når man bare ser på de absolute tal, men hvor hvis vi udregner indekstallene, så kan man faktisk se, at kvindernes løn er steget mere end mændenes. Det kan vi se her derovre i år 2018. Og der er så i det her kapitel en masse opgaver, så eleverne kan få lov at prøve det her af. Ja. Og så kan man igen se, at man kan lave et kurvediagram over det med indekstal. Så det er sådan et meget basic kapitel, kan man sige, vi har skrevet, sådan med de helt grundlæggende ting med procent og indekstal. Ja, så har vi også skrevet bog om et kapitel om køn og diskriminativ statistik, hvor vi bruger diskriminativ statistik til at blive klogere på indkomstfordelingen blandt kvinder og mænd. Og vi har her et link til, hvor man kan hente data om indkomster for fordelt på køn. Ja, nu skal jeg lige være med her. Og man kan sige, at data, det kunne for eksempel se sådan her ud, hvor vi har for alle indkomsten er delt op i intervaller. Og så ser man, hvor mange mænd, der er inden for hvert interval, og kvinder, der er for hvert interval. Og så kan man så sige, hvad kan man så bruge de her data til her? Og det kan vi så bruge til, at i matematik, der kan man så bruge til at dels have nogle metodiske overvejelser. Og hvis vi lige kan gå et slide tilbage, så kan vi se her, at der har vi ikke nogen, der er ikke sådan normalt, når man arbejder med grupperede observationer inden for deskriptiv statistik, så har man ligesom et maksimum. Men det har vi jo ikke her. Der kan man så se, det er jo data fra Danmarks Statistik, det er jo sådan, som empirien er derude i virkeligheden, at der er nogen, der et eller andet antal, der tjener over 10 millioner om året. Vi kan sige, at der er 1160 mænd og 307 kvinder. Og hvordan kan man så arbejde med det i deskriptiv statistik? Grupperede observationer, vi er vant til at have et maksimum. Og der er det klart, så må man så på en eller anden måde gøre op med sig selv. Hvad skal vi gøre her? Og der har vi valgt så i det, vi viser her, at sige, at vi går op til 3 millioner. Og så ser vi på, hvordan er indkomstfordelingen blandt mænd og kvinder op til 3 millioner. Og det vil så det er jo lige de første overvejelser, man skal have til her. Og så det, vi så arbejder med her, det er at arbejde interval, beregne interval, hyppighed, intervalfrekvens, og så lave et histogram. Og så bagefter også at lave kumuleret intervalfrekvens, og så lave sumkurve og boxplot ud fra de her data her. Yes. Og der har vi så her i... Det kan være, skal vi ikke lige have det med om samfundsfag også? Ja. Ja, fordi det samfundsfag så kan bidrage med i den her sammenhæng, det er jo begrebet horisontal kønsarbejdsdeling, altså det her med, at mænd og kvinder har forskellige typer af jobs, og det kan forklare den forskel, som vi lige om lidt vil se. Mm-hmm. Og der er også det, vi kalder vertikal kønsarbejdsdeling, altså at mænd i gennemsnit har højere stillinger end kvinder, altså flere lederstillinger. Og derudover så er der også et afsnit i kapitlet om teorier om køn, og der har vi lagt fokus på Judith Butler, som jo har den her konstruktivistiske tilgang til køn, altså at køn er en konstruktion, og det kan man så bruge til at forklare de her forskelle i mellem mænd og kvinder i forhold til indkomst. Ja. Og så i forhold til at motivere eleverne, så kan man så sige det, at de skal arbejde med diskriminativ statistik, med nogle data, som kan man sige, giver mening i forståelse af samfundet, i forhold til samfundsfag. Det gør så også, at det bliver mere spændende end at arbejde med nogle mere sådan arbitrære data, når man skal arbejde med diskriminativ statistik, for eksempel antal tryksager, der bliver udgivet i en eller anden kommune eller sådan noget. Ja. Der kan man så sige, der giver det måske lidt mere mening for eleverne. Ja. Og så stod der faktisk også i vejledningen til samfundsfag, at det kunne være en god idé at inddrage deskriptiv statistik. Mm. Så det hænger jo sammen. Yes. Og så har vi så i forhold til de data præsenteret før,
At så er det klart, så skal man jo så, det, vi arbejder med i Excel, man kan arbejde med forskellige værktøjsprogrammer. Men man kan sige nu, hvis jeg lige vil sige lidt omkring værktøjsprogrammer i forhold til samarbejdet her, der kan man sige, at samfundsfagslærer bruger jo faktisk Excel til at lave alle mulige beregninger i. Ja. Men i matematik, der bruger man Excel, der kan man også godt bruge nogle Inspire, eller Maple, eller GeoGebra, eller hvad ved jeg, til at regne på. Men hvis man ligesom gerne vil have et samarbejde imellem de to fag, så er der faktisk nogle fordele ved at bruge Excel, fordi så har man, så kan man sige, så kan eleverne opleve, at de bruger det samme værktøjsprogram i begge fag, til hvis man sidder og regner på det samme. Og derfor har vi i høj grad valgt at bruge Excel her i det, vi viser her. Ja, men jeg gjorde faktisk, da jeg lavede mit miniforløb om procent- og indekstal, der regnede vi faktisk først i det matematiske værktøjsprogram Maple, og så bagefter så regnede de det i Excel, fordi det var sådan, de skulle fremadrettet arbejde med det i de to fag. Så sådan kan man måske også gøre. Ja. I hvert fald her, der har vi så stillet de her data op her, og så har vi så regnet, vi har intervalgrænserne her, start og slut, og vi har hyppigheden, og vi har altså intervalfrekvensen for henholdsvis mænd og kvinder. Og så på baggrund af det, har vi så lavet en grafisk figur her, der så viser indkomstfordelingen op til 3 millioner. For blå søjler, det er mænd, og røde, det er kvinder. Og der ser man jo, hvis man kigger på den her figur her, så kan man se, at for lave indkomster, så er der faktisk under 100.000, der er flere mænd end kvinder. Og så har vi så fra 100.000 og op til 400.000, der er flere kvinder end mænd. Og så fra over 400.000, der er flere mænd end kvinder, og det bliver mere og mere udtalt, jo højere vi kommer op. Og det kan man sige, det er jo sådan det, som man siger, at der er, hvis man skal sammenligne de to køn, at så er der flere mænd i bunden, der er flere kvinder i midten, og flere mænd i toppen. Og det ser man jo meget tydeligt på den her figur her. Og det er jo sådan et eksempel på, hvordan man kan bruge de her udregninger i matematiske udregninger, til også at lave nogle samfundsfaglige fortolkninger på. Ja. Og tilsvarende så har vi så også regnet på, eller kan man regne på, bruge for eleverne til at regne den kumulerede frekvens ud. Og nu har jeg kun vist det her for mænd, det er så den røde søjle, vi har her. Og det resulterer jo så i, at man kan lave en sumkurve for en rød en for kvinder og en blå en for mænd. Og der ser vi så, at de så vist her i samme graf, og så ser vi så, at mændenes sumkurve er til højre for kvindernes. Og det er jo fordi, at for eksempel 50% af mændene, de har en højere indkomst end 50% af kvinderne. Og så kan man jo sige, at det her område, der er imellem de her to grafer her, det er jo på en eller anden måde et udtryk for, hvor stor forskel der er i indkomstfordelingen mellem mænd og kvinder. Og det kunne man jo, så kunne man jo lave sådan nogle udregninger for forskellige år, eller for forskellige intervaller, altså aldersintervaller, og så se, om den her forskel her varierer i forhold til det. Og så ved vi også, at når vi har lavet sådan en sumkurve, så kan vi jo så aflæse kvartilsættet. Og ud fra kvartilsættet kan vi lave et boxplot, som vi har her. Og der ser vi så også her, at, og nu er det selvfølgelig op til 2 millioner her, at hvordan at kvartilsættet fordeler sig på kvinder og mænd. Nu vil jeg sådan lige gå i dybden med det, men man kan i hvert fald tydeligt se, at mænd har en højere indkomst end kvinder. Og i samfundsfag? Ja, det var, jeg har jo allerede nævnt det, men så det er jo så det man jo gør i samfundsfag, det er, at man så vil forsøge at forklare de her indkomstforskelle, som vi har påvist ved hjælp af den deskriptive statistik i matematik. Og så var det jo det, jeg nævnte før med den horisontale kønsarbejdsdeling, altså at mænd og kvinder har forskellige typer af jobs, og de typer af jobs, som mænd har, de har gennemsnitligt en højere løn end de typer af jobs, som kvinder har. For eksempel kender vi det fra sygeplejersker og pædagoger. At de har en relativt lav løn i forhold til deres uddannelse. Og så er der det med den vertikale kønsarbejdsdeling, altså at der er tendenser til, at mænd i højere grad har lederstillinger, end kvinder har. Og det er der så også i bogen nogle forklaringer på, det vil jeg ikke komme ind på nu. Og så er der en længere gennemgang af Judith Butlers teori om køn, som man også kan bruge til at forklare de her forskelle, som vi har fundet. Men der er vel også eksempler på, at der er i forhold til, at der er kvinder, der får lavere løn end mænd, selvom der er det samme arbejde. Ja. Og samme placering, kan man sige, i virksomheden på grund af nogle andre forhold. For eksempel noget som barsel og sådan nogle ting, som gør, at der er en ulige indkomstudvikling. Ja,
Og det står der nemlig også noget om i kapitlet, det her med, at særlig barsel, det får kvinderne til at rykke tilbage. Og så kan man også tale om det, vi kalder et uforklaret indkomstgab. Altså ting, som man egentlig overhovedet ikke kan finde nogen forklaring på, hvorfor der skulle være en forskel mellem den her mand og den her kvinde i den her jobfunktion. Og det er jo det, der er mange samfundsfaglige forskere, der ser som et bevis på, at der ikke er ligestilling, altså det her uforklaret løngab. Vi kan ikke forklare det med jobfunktion, vi kan ikke forklare det med, hvor meget barsel man har haft, vi kan ikke forklare det med noget som helst andet, end der bare er forskel på mænd og kvinder. Ja. Yes. Så har vi også skrevet et kapitel omkring økonomisk vækst og vækstmodeller. Og der har vi nogle data, som også er i bogen. Det er BNP per indbygger i Danmark, helt tilbage fra faktisk efter Napoleonskrigen og så frem til for et par år siden. Og der kan man jo se hen over kurven der kan man se, det går jævnt opad, men der er også nogle tilbagefald. Der er for eksempel omkring besættelsen. Der i 40, der går det kraftigt tilbage, og vi ser også finanskrisen her i begyndelsen af omkring lige før år 2010. Der er også tilbagefald. Det er faktisk en absolut nogenlunde lige store, men det er klart, hvis man vurderer det relativt, så til BNP-nedgangen på indbygger var i 1940 meget større, end den var i 2009. Men i hvert fald de her data her, som man så kan arbejde med, det er klart, man kan ikke, det giver ikke mening, at eleverne arbejder med hele serien her, men man kan tage nogle udpluk af det, og det er det, vi har gjort her. Og i matematik, der kan man jo så arbejde med begreberne absolut og relativ ændring, og vækstegenskaber for lineær eksponentiel vækst, samt modelvalg, og så refleksion over, hvilken model er bedst ud fra empirien. Så kan man så lave regressioner og beregne residualer, og så kan man også godt beregne forholdsmæssig afvigelse mellem modelværdi og faktisk værdi. Ja, og i samfundsfag, så er det jo helt oplagt at tale om økonomisk vækst og drivkræfterne bag den økonomiske vækst. Ikke? Hvorfor er det, at vi har haft så meget økonomisk vækst siden 1818? Ikke? Hvad er det, der har gjort, at vi er så meget længere fremme økonomisk nu? Og så er det også oplagt at tale om økonomiske konjunkturer, der kommer senere, en rigtig fin graf, hvor I kan se, hvordan de økonomiske konjunkturer de bevæger sig sådan omkring en tendenslinje. Og så får eleverne selvfølgelig også en forståelse for lineær regression, som jo også er kernestof i samfundsfag. Og igen har vi også skrevet på det her med i forhold til at motivere eleverne, at hvis man bruger sine lineære og eksponentielle regression til noget, der har en samfundsfaglig relevans, så kan det være, at eleverne synes, det er mere spændende, end hvis det er et eller andet med vægten af en gris, eller sådan noget, som det tit er. Helt sikkert. Ja. Ja, og man kan sige, i forhold til begreberne absolut og relativ ændring, der kan man så sige, er økonomisk vækst, er det noget absolut, er det en absolut ændring, er det sådan en bestemt ændring hvert år, eller er det en relativ ændring, er det sådan en procentvis ændring? Når et lands økonomi udvikler sig. Det er jo noget, man kan diskutere faktisk. Og det, altså, uden at komme med et svar på, så kan man jo godt tage eleverne med ind i, sådan i de overvejelser og sige, hvad kan argumentere for det ene, og hvad kan argumentere for det andet? Og på den måde sige, hvilken matematisk model passer bedst? Og faktisk kunne man godt, nogle gange kan man også godt diskutere lidt korrelation og kausalitet, fordi man kan godt have nogle data, som egentlig peger på, at der er en lineær vækst, men måske giver det mere mening, sådan rent kausalt, at snakke om en relativ vækst, fordi typisk så, hvor meget et lands økonomi vokser, det må på en eller anden måde også være afhængig af, hvor meget det var ved begyndelsen af året. Ja, og man kan sige, at i samfundsfag, der taler vi jo altid om økonomisk vækst som en procentvis vækst, ikke? Og det er jo meget interessant, at det ikke nødvendigvis altid giver den bedste mening. Nej, præcis. Ja. Så her, der har vi så lige hensyn til, hvis vi henter slidet her, hvor vi kan finde data om lige præcis de her økonomisk vækst. Og det vi har valgt, det er så, og der kan man jo så vælge forskellige, man kan tage dem hjem i forskellige typer, og vi har så valgt at tage dem det, der hedder 2010 kædeværdier for at få dem i faste priser. Og her der er så kigget på fra 81 og så frem til 2020. Og der er så lige et eksempel på, hvordan vi lige har hentet dem hjem og arrangeret dem i,
i Excel, sådan så vi har selve BNP her i en kolonne, og så har vi så antal år efter 1981 i en anden kolonne. Og det har vi så lavet et plot af her, hvor vi så har de her faktisk 40 år fra 81 og frem til 2020. Og der kan man kigge på, hvis man ser på den her udvikling her, så kan man egentlig sige, at det ligner lidt sådan nogle. Her der er der måske i begyndelsen, de første 5 år, det kunne godt ligne lidt en eksponentiel udvikling. Og så kommer der så måske en ny eksponentiel udvikling, og så har vi så noget, der ser mere lineært ud. Og hvis man ser på de sidste periode, bortset fra lige året 2020, der jo var præget af en tilbagegang grundet corona, så kan vi se, at det ligner faktisk lineært forløb. Og man kan sige, at de her bump og afvigelser, der er i forhold til sådan en kontinuerlig ud, eller en jævn udvikling, det er jo også helt sikkert noget, man kan tale om i samfundsfag. Ja, bestemt. Hvorfor? Hvorfor er det her? Ikke? Der kan man sige, matematik, vi kan udregne nogle forskellige deskriptorer og forskrifter og så videre, og se, hvordan forskellige modeller passer. Men det er jo ligesom i samfundsfag, man er over at snakke om, hvorfor det er, som det er. Hvad er det nu for nogle forskellige kriser, der skaber de forskellige bump på vejen? Præcis. Og hvis man ser på det her, så kan man så sige, at så har vi så lavet en lineær regression, hvor vi så faktisk taget udpluk af de sidste 11 år. Fra 2009, altså efter finanskrisen, og da hvis vi kigger lige her tilbage, der kan vi se, at finanskrisen, vi ser her, hvordan lige her, det er det, der svarer cirka til 28 efter 81, hvordan der lige er et fald der, det er jo så faldet fra 2008 til 2009. Så har vi ligesom lavet sådan en blow-up fra 2009 og frem til 20, og der ser vi jo så, der har vi så lavet en lineær regression, og der kan man så sige, det er jo så også kan man sige, det får vi så en forskrift her, der så fortæller, at for det første kan vi se, at modellen ser egentlig rimelig pæn ud, den her model her. Det kan vi se på det næste slide. Skal vi se her. Hvorfor får jeg ikke lige det frem her? Ja. Hvor vi har, det er så, der er vi så gået over i Inspire, for ligesom at kunne lave et plot af resultaterne. Og der ser vi, at, at resultaterne, de har faktisk en systematisk afvigelse. Ved at den er størst i midten, og det må de jo faktisk egentlig ikke have, hvis man ligesom skal opfylde, hvis det skal være en god regression. Men alligevel, hvis man skal snakke samfundsfagligt, så er forklaringsgraden jo faktisk på 95%, det har vi så ikke lige taget med her. Men vi kan se her på forskriften, hvis vi går tilbage, at der kan vi så se her, at faktisk ved den her model her, så stiger Danmarks BNP med 33 milliarder 2010 kroner om året fra 2009 til 2020. Og det er jo, kan man sige, det er jo noget, som eleverne skal arbejde med i samfundsfag, og kunne fortolke sådan en. Bestemt. Og det, der jo også er interessant i forhold til samfundsfag, det er jo de her, det som vi i matematik kalder systematiske afvigelser nede i residualplottet, altså den nederste del af den her figur. Og i samfundsfag vil vi jo sige, det er jo godt nok en smuk konjunkturcykel, ikke? Ja. Ja, hvis vi snakker konjunktur, så kan vi vel også se, hvis vi går tilbage til den, hvor vi går helt fra 81 til 20, så ser vi jo netop de her konjunkturer. Vi ser det for eksempel cirka, det er sådan lidt ind i 90'erne, 10 år efter, 12 år efter, og så ser vi som sagt det efter finanskrisen, og igen med corona, hvor man kan sige, at der er sådan en konjunkturnedgang. Ja. Så tror jeg, vi kommer ned til... Ja, og det er jo de samfundsfaglige begreber, som man så kan bruge til at, som Thomas siger, forklare de ting, man ser på sin model, som man har lavet i matematik. Og ja, så for det første, så er det selvfølgelig begrebet økonomisk vækst. Hvad dækker det overhovedet over? Og så er det selvfølgelig det her med drivkraften bag økonomisk vækst. Hvad er det egentlig, der gør, at vi får økonomisk vækst? Og der taler man jo tit om, at det, der skaber økonomisk vækst på lang sigt, det er jo simpelthen produktivitetsforøgelser, ikke? Altså, vi bliver hurtigere til at producere det samme. Og der er det egentlig også rigtig interessant, det bliver der også bundet en ende over i bogen, at produktivitetsforøgelserne, de bliver faktisk mindre og mindre år for år. Det har de gjort de sidste 20 år, eller sådan noget, måske længere tid. Og det kan jo også sige noget om det er muligt for den økonomiske vækst at fortsætte, som den har gjort hidtil. Og så er der selvfølgelig det med de økonomiske konjunkturer, som vi så smukt der i residualplottet, som man selvfølgelig også kommer ind på. Man kan også komme ind på, hvad der forårsager de økonomiske konjunkturer, og det er jo typisk sådan nogle forskellige former for udbuds- eller efterspørgselsstød. Og så får eleverne selvfølgelig også en dybere forståelse for lineær regression.
Hvis vi lige går tilbage til det slide, hvor vi går fra 81 og frem. Her. Ja. Nej, den en gang længere tilbage. Oh, ja, at det nu nævner det der med, at produktivitetsforbedringen, det bliver sværere og sværere at opretholde en produktivitetsforbedring, nu større økonomi land har. Det kan man sige, det kan være et argument for, hvorfor at vi faktisk ikke har en eksponentiel vækst her, men det faktisk er en lineær vækst. Ja. Det må være en lineær vækst, det er jo så, fordi det er den samme absolut tilvækst, der sker hvert år, i forhold til en større og større økonomi, som jo betyder, at den relative vækst, den falder. Ja. Fordi hvis den relative vækst vil være konstant, så vil det helt klart være, så vil en eksponentiel model passe bedre. Lige præcis, ja. Men hvis man kigger på de her data her, på det her, så passer faktisk, også hvis man skulle lave det over hele forløbet her, så passer en lineær model bedre end en eksponentiel model. Og det er jo så den, på grund af denne her forklaring her, så der kommer man egentlig meget rundt om nogle kausaliteter, ja, når man skal ind og forklare det her forløb her. Ja. Ja. Er der mere til det kapitel her med økonomisk vækst? Det tror jeg ikke, der var. Nej. Så det fjerde kapitel, vi gerne ville komme ind på, det handler om meningsmålinger og konfidensintervaller. Og hvad kan eleverne så bruge det her kapitel til? Jo, i matematik, der kan de bruge det til for det første at konkretisere begreberne stikprøver og population, det skriver vi sådan rimelig meget om. Og så kan de bruge det til at udregne og forstå konfidensintervaller og statistisk usikkerhed. Og så kan de også lære at reflektere lidt over sandsynligheden for den sande tilslutning, som vi kalder det. Det tror jeg måske, jeg vil komme tilbage til, når jeg viser slidet. Men det er altså noget med, at den sande tilslutning til et eller andet parti, det sandsynlighederne der, de er normalt fordelte omkring stikprøveandelen. Det kan vi se et slide om. Og så kan de faktisk også modellere den statistiske usikkerhed. Det vil vi også lige vise et eksempel på. Og i samfundsfag, der kan de jo så skal de jo også behandle statistiske grundbegreber i forbindelse med meningsmålinger. Det er jo også en del af kernestoffet i samfundsfag. Og så kan man også inddrage en masse metodiske overvejelser om, hvordan er det, man indsamler sin stikprøve, hvad skal man være opmærksom på, er der bias, og så videre. Og så selvfølgelig statistisk usikkerhed, konfidensintervaller, som også er kernestof i samfundsfag. Mm. Og igen har vi skrevet, at det kan bruges i forhold til at motivere eleverne. Jeg har faktisk lavet et lille miniforløb i det her konfidensintervaller i en af mine klasser. Det er den her samfundsfag engelsk studieretning, og hvor de virkelig synes, det er svært at se mening med matematik. Men igen efter det her miniforløb, så kom de og sagde, det er nu bare meget sjovere, Lise, når du samarbejder med samfundsfag. Ja. Havde du mere til det her, Thomas? Nej. Godt. Så det, vi tager udgangspunkt i det her kapitel, og som eleverne også bliver sat til at regne på løbende i kapitlet, det er sådan en meningsmåling her, der foretaget den 23. august 2020. I ved, de der klassiske, hvor man spørger en masse folk, men hvad vil du stemme, hvis der var folketingsvalg i morgen? Og det er sådan en lyseblå søjle, vi kan se. Og så sammenligner man med folketingsvalget fra den 5. juni 2019. Det er så den mørkeblå søjle ved siden af, og så har vi så partiernes bogstaver hernede. Ja, det kan man sige. Det her, det er jo så, det var dengang, det var gode dage for Socialdemokratiet, det var før mink-snakken, kan man sige. Det vil nok se lidt anderledes ud i dag, men det kunne jo faktisk også godt være sjovt for eleverne så at gå ud og finde data selv nu, og så se, hvordan de afviger, og så se, hvordan sådan aktuelle politiske udviklinger faktisk går ind og påvirker de her ting, og så regne på det. Ja, det er klart, det ville være sjovt for eleverne at tage det mest aktuelle data. Ja, helt bestemt. Ja. Og det vi så gør i kapitlet, og som vi tager eleverne med rundt i ved hjælp af nogle opgaver, det er, at vi starter med at konkretisere det her, men om hvad er en population egentlig, om det er dem, vi vil sige noget om, og hvem er stikprøven, ja, så det er så dem, vi spørger. Og så står der også noget om, hvordan man så sikrer sig, at man får en fornuftig stikprøve, som ikke er biased. Og så lærer eleverne også at udregne konfidensintervaller, og nu har vi ikke skrevet formlen med, den tænker jeg, den kender I nok alle sammen, men det er faktisk et eksempel med Socialdemokratiet, vi kan se her, hvor at i stikprøven, der var der 32,6%, der ville stemme Socialdemokratiet, det er det, vi har kaldt estimat for populationsandelen, man kunne også bare kalde det stikprøveandelen, i matematik ville vi kalde det p-hat, i samfundsfag kalder vi det bare P. Det er jo lidt forvirrende, men sådan er det. Ja. Og så kan man så det her er jo så et
en illustration af det her begreb konfidensinterval. Man kan se, den blå pil, den illustrerer ligesom bredden af konfidensintervallet. Det går fra 30,9% til 34,3%. Og det der begreb statistisk usikkerhed, det er så halvdelen af konfidensintervallets bredde. Ikke? Så det, man skal, det stykke, man skal gå ud fra estimatet for populationsinddelen, og så ud til enden af konfidensintervallet. Og så er der så denne her grafiske repræsentation af vores 95% konfidensinterval. Og der har vi jo som middelværdien, det er stadig Socialdemokratiet, vi kigger på, som middelværdien, der har vi jo så stikprøveandelen, som var, hvad var det, jeg sagde, 32,6. Mm. 32,6. Det er så middelværdien for denne her normalfordeling. Og så kan man sige, sandsynligheden for den sande tilslutning til Socialdemokratiet på det her tidspunkt, hvor vi lavede stikprøven, den er så normalt fordelt her. Og man kan se de to blå haler der, det er så de til sammen 5%, som ligger uden for vores konfidensinterval. Så der er jo stadig 5% sandsynlighed for, at man rammer uden for konfidensinterval, eller den sande tilslutning er uden for konfidensinterval. Ja, ja. Mm. Og det der er, kan man sige, lidt bemærkelsesværdigt ved det her, det er jo, at nu snakker vi om stikprøvens størrelse, det spiller en rolle for, hvordan den her figur her ser ud. Hvis nu at vi har en meget stor stikprøve, så vil figuren være lidt smallere, men hvis vi har en lille stikprøve, så vil halerne, altså de vil ligge meget, det vil være bredere. Ja. Og så man kan sige, at så kan man så undre sig lidt på, hvilken rolle spiller det, hvor stor populationen er? Spiller det nogen rolle for den her figur her? Ja. Og det gør det faktisk ikke. Nej. Og det er fordi, nej, undskyld. Ja, og det er fordi, der har man jo ligesom den her, det der er sådan en citationstegn her, den sande tilslutning. Man antager, at der er en eller anden sand tilslutning. Og så, som vi også nævner i bogen, det er ligegyldigt, om det er til kommunevalget på Bornholm, eller det er til præsidentvalget i USA, så antager man, at der er en eller anden sand tilslutning. Det vil sige, forholdet mellem, hvor stor stikprøven er, og hvor stor populationen er, det forhold i sig selv spiller ikke nogen rolle for den statistiske usikkerhed. Nej, og det er jo måske lidt kontraintuitivt. Det siger eleverne i hvert fald tit. Ja. Nå, men hvis jeg har spurgt 70% af min population, er det så ikke et andet konfidensinterval? Og det er det faktisk ikke. Det er jo meget sjovt. Ja. Og så har vi også her forsøgt at modellere den statistiske usikkerhed som funktion af stikprøveandelens størrelse. I kan se, at vi har partiets stikprøveandel, altså den tilslutning, partiet fik i meningsmålingen, ud af x-aksen, og så har vi den statistiske usikkerhed, altså halvdelen der, konfidensintervallets bredde, op af y-aksen. Og så kan man så se, at hvis man har 1000 respondenter, så følger vi den blå kurve her for den statistiske usikkerhed, og man kan se, at den statistiske usikkerhed bliver større, det større partiets stikprøve, end det er. Og hvis man har 2000 respondenter, altså har en større stikprøve, så er den statistiske usikkerhed mindre. Og det sjove er jo så, at faktisk den statistiske usikkerhed, den topper, når vi har en stikprøveandel på 50%, så den laver sådan en fin parabelagtig form. Ja. Ligegyldigt om vi har 1000 eller 2000 respondenter selvfølgelig. Ja. Ikke? Ja. Og det kan man kan egentlig også analysere udtrykket for statistisk usikkerhed, og eftervise, at lige ved 50%, der har vi den største statistiske usikkerhed. Ja. Ja. Og så har jeg så lavet et eksempel på, hvordan eleverne kan arbejde med det her datasæt, eller som Thomas siger, eventuelt finde sig et nyere datasæt, et mere aktuelt datasæt, og regne på statistisk usikkerhed og konfidensintervaller. Og man kan se, de forskellige partier står herude i kolonne A, og deres stikprøveandel, altså den tilslutning, de havde i meningsmålingen, det er så den første kolonne efter partiet. Så den statistiske usikkerhed, det er de røde tal der, som eleverne jo så kan regne ud, og så er der så nedre og øvre grænse for konfidensintervallet, det er det blå. Først ned og så den øvre grænse. Så har vi sammenlignet med valgresultatet der 2019, og det der jo så altid er interessant i samfundsfag, det er jo så, at man skal spørge sig selv, nå ja, men har vi nu statistisk belæg for at sige, at partiet er gået frem siden valget? Det er det, der er interessant i samfundsfag i den her sammenhæng. Og hvis vi for eksempel kigger på Socialdemokratiet, så kan man se, at de ved valget i 2019, der fik de 25,9% af stemmerne. Men så i august 2020, så fik de 32,6% af stemmerne. Så skal man lige udregne sit konfidensinterval. Det går så fra 30,9 til 34,3. Og i det, at valgresultatet fra 2019 ligger uden for det, altså
uden for konfidensintervallet, så siger man i samfundsfag, at så kan vi sige, at der er en signifikant ændring i socialdemokratiets tilslutning. Altså en stigning selvfølgelig. Ikke? Og sådan kan man gøre for alle partierne. Og det er jo en klassisk opgave i samfundsfag, at man skal afgøre, om der er en signifikant ændring. Ikke? Ja. Og der er så selvfølgelig også en masse opgaver i det her kapitel. Dels undervejs, mens vi introducerer begreberne, så skal de også selv på nogle andre typer af meningsmålinger udregne konfidensintervaller. Ja, man kan også sige, at opgaver, det er der faktisk i alle fire kapitler. Ja. Der er jo, altså nu de ting, vi har nævnt her, det er der stillet opgaver til. Ja. Og der er også, i opgaverne er der også, kan eleverne hente regneark med data, og så videre, og de er jo selvfølgelig nu, bogen den er et halvt år gammel, så man kan sige, at det er jo stadigvæk relativt friske data, der er. Ja. Helt sikkert. Ja. Ja. Og? Så er, tid til spørgsmål. Så er vi egentlig nået til vejs ende. Ja. Så må vi høre Torben, om der er kommet noget ind der i chatten. Der er faktisk kommet ind til flere spørgsmål. Ja. Så jeg prøver lige at starte med et spørgsmål, der sådan handler lidt om forskellige programmer, så jeg samler lige lidt forskellige input. Så spørgsmålet kan lyde, som jeg kan forstå fra chatten, så skal man i samfundsfag bruge Excel, men mange matematiklærer bruger Inspire eller Maple. Har I nogle bud på, hvordan man takler det rent praktisk? Jeg kan starte med det, jeg har gjort i mine små samarbejder. Der har vi faktisk... Der har jeg startet med at, som matematiklærer at introducere formlerne, og så har jeg ladet eleverne regne opgaverne i, vi bruger Maple, det kunne lige så godt have været Inspire, men i hvert fald det værktøjsprogram, vi bruger i matematik. Og så efterfølgende har vi vist eleverne, hvordan man så gør det i Excel, og det er selvfølgelig dobbeltarbejde, men vi vurderer alligevel, at det vil være smartere på længere sigt, fordi at vi kommer jo ikke til at bruge Excel i matematik. Og vi kommer ikke til at bruge Maple i samfundsfag. Det er en måde at gøre det på. Men du tager et andet bud, tror jeg. Nej, altså jeg vil sige, jeg synes, det lyder rigtig fornuftigt også, fordi når eleverne først ligesom har lært at bruge de her formler her, så er det jo lidt nemmere at lave det input i inputfeltet i Excel, og skrive sådan en formel op. Og der er jo noget med nogle parenteser og skråstreger og så videre, der er sådan lidt mere, har en anden, kan man sige, anden måde at gøre det på. Men jeg tænker, at de skal jo også lære at kunne bruge Excel i samfundsfag, yeah. Og sikkert også i andre fag. Og man kan også sige, at jeg synes egentlig også, det er en del af vores dannelsesopgave i gymnasiet, at lære vores elever at kunne Excel, fordi når de kommer ud på den anden side, så er det jo hverken Inspire eller Maple, mange af dem kommer til at bruge, men så er det faktisk Excel, de kommer til at sidde og arbejde med. Men min samfundsfagslærer, altså ham, som jeg arbejdede sammen med sidst, han sagde egentlig, at vi kunne jo egentlig lige så godt bare lade eleverne udregne konfidensintervaller i Maple, også i samfundsfag. Det er der jo egentlig ikke noget i vejen for. Så nej. Kan der samfundsfagslærer bare ikke hjælpe dem. Nej. Det kan jo så være problemet. Ja, præcis. Ja. Mm. Men det, ja, der er lige kommet et opfølgende spørgsmål her, som jeg tænker, vi kan tage i samme omgang. Jeg forstår ikke, hvorfor I tænker, man skal bruge Excel i samf. I læreplanen og vejledningen står der jo bare regneark. Jamen, det er rigtigt. Ja, det er måske, og i virkeligheden er det jo nok også mere bare en kultur, ikke? At man er vant til at bruge Excel i samfundsfag. Og så vil jeg også sige, det kan godt have noget med at gøre med mine evner i Maple, men jeg synes i hvert fald, hvis man skal lave sådan nogle, for eksempel procentvis vækst, så synes jeg, det er smart i Excel, at man bare kan trække sådan en formel hen. Jeg tror også, at man får svært ved at få samfundsfagslærer til at samarbejde, hvis man skal ud i at bruge et matematikprogram. Yeah. Det tror jeg, man får svært ved at få samfundsfagslærer til at gå ind i. Så jeg tænker også lidt, det har noget at gøre med, at hvis man skal have det her samarbejde til at virke, så må man jo også give og tage lidt. Og der tænker jeg, at det er måske en af de steder, man skal være lidt fleksibel. Så springer vi lige til noget andet. I forhold til regression og modellering, bør man jo have en forklarende variabel, hvilket årstal i sig selv næppe er. Taler man i samfundsfag om årstal som forklarende variabel, eller taler man alene om en korrelation, hvorefter man så efterfølgende taler om, hvad der kan være de bagvedliggende reelle variable? Jeg er glad for det spørgsmål, for det har vi diskuteret utrolig meget, da vi skrev det her kapitel. Fordi det er jo netop sådan i samfundsfag, at vi bryder os ikke om at have, når vi laver lineær regression, så bryder vi os ikke om at have tid som den ene variabel, fordi det er svært at lave en kausal sammenhæng, hvor man siger, når tiden forklarer et eller andet. Det vil man typisk ikke have. Så vi har faktisk, af samme grund har vi skrevet et andet kapitel i bogen, hvor vi har nogle flere eksempler på, hvad en klassisk samfundsfaglig lineær regression vil være. Altså hvor vi
netop ikke har tid som den forklarende variant. Der har vi noget omkring den gennemsnitlige indkomst i et land og den gennemsnitlige middellevealder. Ja, det er det eksempel, vi har. Ja, præcis, hvor vi har dem, hvor vi så laver regression på. Men man kan sige, at i matematik, der er der jo, altså, der har vi har jo rigtig mange opgaver, altså eksamensopgaver fra ministeriet, som er tidsserier, hvor eleverne skal lave regression. Ja. Så derfor kan man sige, at det er en del af vilkåret i matematik at arbejde med sådan nogle tidsserier. Og det var faktisk også lige præcis på grund af den kommentar, der kom her, at vi ikke tog forklaringsgraden med, da vi lavede, jeg ved ikke, om I kan huske det, da vi lige viste det der slide med en lineær regression for, ja, skal vi vise det? Den der, ja. Der var den, ikke? Der valgte vi nemlig ikke at tage forklaringsgraden med, fordi man arbejder ikke med den i matematik, og i samfundsfag giver den ikke mening her netop, fordi vi har tid ud af x-aksen. Mm. Var det svar på dit vedkommende spørgsmål? Der er i hvert fald kommet en kommentar, der hedder, som historielærer forklarer vi jo meget med tid, men at jeg er enig med jer. Ja. Ja. Ja, ja, tiden gør vel også et eller andet. Ja, så det her det er måske lidt relateret, og alligevel måske ikke. BNP er op mod år, er vel et ærgerligt eksempel på data, hvor punkterne ikke er uafhængige. Så hvis man laver residualer, og især beregner residual spredning, så går det jo helt galt, da antallet af frihedsgrader er markant mindre. Så divisionen med n-2 bliver forkert. Har I overvejet betydning heraf, eller undgår I blot helt residual spredning og den type overvejelser? Vi har residualspredningen med. Ja. Og jeg kan huske, at vi talte om vi talte om den problematik, men jeg kan faktisk ikke huske, om vi har den med i bogen. Nej. Jeg vil gætte på nej, fordi vi har prøvet at tilpasse det her til nogle måske ja, de her elever, som har matematik på B-niveau, og dermed har vi forsøgt at gøre det så simpelt som muligt, men det er selvfølgelig en rigtig relevant overvejelse. Man kan sige, at det er jo sådan, at til skriftlig eksamen, der skal eleverne regne residualer ud for tidsserier. Ja. Det skal de. Og derfor så har vi vist, hvordan man gør det, kan man sige. Ja. Så er der en anden ting omkring konfidensintervaller. Ja. I samfund vil man jo også nogen gerne sammenligne to stikprøver. For eksempel to meningsmålinger, frem for altid at kunne sammenligne tilbage mod en publikation, for eksempel det seneste valg. Der var en anden publikation, som gjorde det forkert for et par år siden. Har I noget med i bogen om sammenligning af to stikprøver, altså konfidensinterval, for forskel mellem andele? Det har vi ikke, nej. Og ja, fordi det er jo sådan, at hvis man skal sammenligne to konfidensintervaller, så er der en anden formel end den her helt traditionelle. Man kan ikke bare tjekke, om de to konfidensintervaller overlapper. Der er faktisk en mere kompliceret formel. Men som jeg husker det, jeg er ikke 100% sikker, men jeg vil måske sige, at jeg er 94% sikker, så blev det taget ud af vejledningen i samfundsfag. Eller vi fik i hvert fald en mail på et tidspunkt om, at det her med at sammenligne to konfidensintervaller, det blev simpelthen taget ud af de skriftlige eksamensopgaver, netop fordi der har været den fejl, som der også bliver henvist til der. Det er jeg egentlig relativt sikker på. Okay. Med hensyn til størrelse af stikprøve kontra population, er det vigtigt, at stikprøven ikke er for stor i forhold til størrelsen af populationen, så tommelfingerregel maks 10%. Det kan man for eksempel risikere at komme over, hvis man inden et valg laver en meningsmåling i en mindre kommune. For eksempel sætter et gymnasium i deres A-niveau sammen for elever, sætter et gymnasium i deres A-niveau sammen for elever til at ringe rundt, hvor deres stikprøve så nærmer sig det 10% af antal vælgere. Nævner I noget om det i bogen? Nej, det gør vi faktisk ikke. Det gør vi faktisk ikke. Nej. Men det ville være relevant at have med og tilføje, hvis man laver et forløb om det her. Ja. Så er der faktisk ikke flere spørgsmål i chatten lige nu. Det kan jo være, der kommer lidt flere. Jeg har lige de spørgsmål til, jeg kunne prøve at stille. Jeg ved jo, at I gjorde mange overvejelser omkring, hvordan I skulle præsentere materialet og i bogen, dengang I skrev den. Og du har også sagt en lille smule om det, at I har gjort det måske lidt simpelt. Men kan I sige lidt om de overvejelser, I gjorde, da I lavede bogen, i forhold til sådan omfang og sværhedsgrader og alt sådan noget? Ja. Skal jeg starte? Ja. Ja. Altså for det første, så har vi tænkt, at vi rigtig gerne ville skrive en bog, som eleverne selv kunne læse og faktisk forstå. Og derfor så har vi også udeladt nogle af de mere komplicerede ting, og det blev jo så også tydeligt her i spørgerunden, at vi har prøvet at gøre det så simpelt, som vi synes, vi kunne. Selvfølgelig med respekt for en fornuftig faglighed. Og så har vi netop prøvet at ramme de her elever med typisk sådan en samf engelsk studieretning, som jo i hvert fald i min erfaring ikke er så stærke i matematik.
Og så har vi også valgt nogle emner, altså i for eksempel i matematik, som man kan sige, eleverne har god brug af at få noget rutine i at arbejde med. Sådan set også giver, kan man sige, giver dem noget på altså i ballast i forhold til at kunne regne de her type opgaver her. Og hvor de så samtidig, kan man sige, arbejder med noget empiri, som også giver en samfundsfaglig forståelse. Vi har egentlig tænkt meget på, hvordan vi kunne krydse, kan man sige, det matematikfaglige og det samfundsfaglige. Ja. Det tænker jeg, det har vi egentlig tænkt meget over, at vi gerne vil finde nogle emner, som vi tænker vil være relevant for eleverne. Ja, og samtidig også, som er kernestof i begge fag. Ja. Altså også, at de, kan man sige, det er jo en inden for de områder, hvor fagene ligesom har en berøringsflade med hinanden, kan man sige, vi har valgt ud fra. Ja. Og så har vi også tænkt meget over at lægge en del opgaver ind undervejs i kapitlerne, sådan at eleverne lige får testet deres forståelse af stoffet. Ja, helt sikkert. Jamen, så er det jo ved at være sidste chance, hvis I har et spørgsmål her på falderæbet, fordi ellers så tror jeg, vi vil begynde så småt at runde af. Jeg ved ikke, om I har nogle afsluttende bemærkninger, I ønsker, noget, I synes, I ikke har fået fortalt? Nej, ikke noget, vi ikke har fortalt, men jeg ikke andet håber, at I har fået glæde af det her webinar her, og fået lidt mere lyst til at kigge lidt på vores bog. Jeg tænker, som gymnasielærer har man jo en indgang til alle systems e-bøger, og så kan I da i hvert fald, håber jeg, gå ind og kigge på den og se, om det måske kunne være interessant at arbejde med i jeres undervisning. Det kunne være flere kapitler, men det kunne også bare være et kapitel. Men vi tænker, her der kunne faktisk give meget god mening i forhold til min undervisning. Så jeg håber, I går ind og kigger på vores e-bog. Jamen, så vil jeg sige tak for et godt oplæg, og tak for de mange gode spørgsmål, og fordi I lyttede med derude. Der vil lige gå en lille smule tid, en uges tid, tror jeg, og så vil I modtage et link med optagelsen af det her webinar. Og jeg tror også, vi har aftalt, at slides de også kommer med ud til jer. Husk, at I kan se de kommende webinarer på systime.dk, og I kan også selvfølgelig holde øje med jeres mail, for vi skriver også ud, når der kommer nogle webinarer, der er relevante for jer. Og ellers så vil jeg bare sige tak for i dag.